Det er spændende. Men du må love mig, du tykker den godt, for den er altså meget stærk, min ven. Ikke også? Ikke også? Ja. Ja, den tror jeg er så god. Der er lige telefon herovre. Sådan her. Hvad siger du til den, min ven? Den er god. Den er god. Ja. Har du spist meget chili sådan? Ikke sådan rigtigt. Nej. Har du aldrig spist det før? Nej. Men hvad siger du til den så? Ja, den er lidt stærk, min ven. Men tror du kan godt leve med det, altså du kan godt... Det skulle prøves. Det skulle prøves, ja. Og vil du må gerne lige sætte dig ned, hvis du lige har lyst til lige at sætte dig. Det er fint nok, du står fint. Ja. Men så prøv lige at blive stående, fordi så går jeg lige over til vores kvinde her. Jeg har sådan en rigtig kvindechili. Det er den her. Ja, hvad siger du til den? Det er en, som jeg anbefaler. Det er den her, det er den gule, den her hot lemon. Hvad siger du, min ven? Jeg siger det godt. Nej, det går du. Den smager ikke noget? Nej. Jeg kan godt lide dig. Der er sgu noget frisk over dig. Altså. Men du kan ikke smage noget. Skal vi ikke lige give den en stor hånd, fordi jeg synes, det er virkelig godt. Jeg har lige den her. Du er faktisk fri nu, fordi jeg synes ikke, jeg vil... Ja, du må gerne, det må du i hvert fald gerne. Jeg har lige den her, som hedder G. Douglas. Er der en, der er lige frisk på den et eller andet sted? Der er en mere. Men den er meget stærk jo. Hvor kommer han fra, ham, min ven der? Det er også en skole der. For din skole er, ja? Jeg går i skole med ham. Ja. Ja. Hvad siger du, min ven? Jeg hedder Benjamin. Ja, hej Benjamin. Skal jeg finde en chili til dig også? Ja. Det lyder godt. Hvad siger du? Nej. Ja. Hvad siger du? Men den er altså også lidt stærk, Benjamin. Er du frisk på den? Ja, jeg elsker stærke ting. Hvor lyder det bare godt. Jamen, skal vi ikke give dem en hånd, mine damer og herrer? Ja. Hvad så? Jeg tror, vi vil ikke følge en ven ned, for jeg tror, vi skal lige... Det er godt. Ja, det var ikke så dumt. Den var god. Den var vist stærk nok, hva'? Den var stærk. Ja. Jeg har den her G. Douglas. Det er sådan en helt fantastisk chili. Er der en, det er den, man kalder den nye. Der er et par unge mænd dernede. Skal vi ikke tage begge to op? Prøv lige at komme op her to. Har I lige et øje på min ven dernede, så vi lige har styr på, at han ikke... Gå ind og køb noget mælk. Glas mælk kan måske lige hjælpe ham, måske. Har I ikke lige et glas mælk til ham? Jeg tror lige, han skal lige... Det var godt. Vi skal de to unge mennesker. Ja, der kommer de. Skal vi ikke lige give dem en hånd? Det er sådan nogle pæne mennesker. Ja, hvad kunne I tænke jer? En stærk en. Ja, det lyder godt. Jeg har den her, og det er den, der hedder G. Douglas. Og det er den, man kalder en bror til Bubba chilien. Den skulle altså være rigtig, rigtig fin. Og hvad kunne du tænke dig? Ja. Også noget stærkt. Ja. Og det er igen, vi er over i den brune farve der. Og vil I sige noget til jeres venner inde i Forsvinder? Ja. Hvor gamle er I? Jeg er 14. Det er 14. 14. Ja, 14, ja. Bliver snart 15 måske lige frem. Hej. Nej. Det er skide godt. Giv den lige en hånd, det er altså bare friske fyre. Er der en af de her, der er den værste? Altså ikke af drengene, men af chilierne? Det er altså et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, vi ville kunne se det på den. Men det er måske ikke så galt igen. Nej. Eller hvad? Hvad siger du, min ven? Nej, det smager godt. Ja. Jeg kan også godt lide den. Ja. Hvad så? Ej. Begynder at knibe lidt ned i halsen. Ja. Mens I lige står, så har jeg den her en helt speciel en, som hedder Cherry Bomb. Er der nogen, der har lyst til at smage sådan? Det er sådan nærmest sådan en lille bombe af... Er du frisk på den? Kom så, far. Det er godt, der sidder en søn, der siger, kom nu, far.
Jeg tror ikke, den er så farlig. Den skulle være rigtig, rigtig god. Jeg har selv smagt den, ja. Så har jeg den her. Hvad så? Det er ikke så galt. Det var ikke så slemt, vel, eller hvad? Nej. Synes jeg, du. Hvad? Det tror jeg ikke. Det er stærkt. Så har jeg en lille habanero her. Der er nogen, der er frisk på den smager. Fuck, der er en mand der. Ved du, jeg tror, det er så klart. Du får den bare lige dernede, og så tager en lille gestus der. Og så har jeg... Hvad så? Altså, det er lidt... Du snakker om det der med, at nogle gange så kommer reaktionen bagefter, ikke? Hvad tænker du lige nu? Ja, den er stærk. Ja. Må jeg ikke få et billede med dig? Vi tager lige bagefter. Skal vi lige gøre det? Skal vi lige have et fælles billede lige nu, så? Så er vi klar. Ja, sådan der. Det er godt for noget. Held og lykke med det. Det er også. Og tillykke med det. Prøv på. Ja. Ej, men så er nogle pæne mennesker. Hvad siger du? Hvad sagde du til den der cherry bomb? Det var frisk. Det var frisk. Ja. Det var faktisk ikke så stærkt. Lidt stærkt, ja. Kunne du tænke dig eventuelt en, der lige... Hvad siger du? Hvad siger din søn? Skal han have en lille... Nej, giv ham lige en hånd. Jeg synes, det er så flot, bare man kommer op. Anne, har du fået lyst til noget? Kunne du stå og kigge lidt? Hvad synes du? Det er jo dig, der er den, kan man sige, ikke? Jeg er jo bare din ydmyge assistent. Men en flot assistent. Og en modig assistent. Er hun ikke en dejlig pige, Anne, når man så lige kigger på hende? Hva? Det synes jeg altså. Det synes jeg godt. Hvad siger du til sådan en fyr her? Det er den der chocolate, som en af drengene fik. Ja. Vi kunne halvere den. Det kan vi fint, altså. Er der en, der vil dele med Anne? Det kan godt være, der var en, der... Der er en pige dernede, det synes jeg... det gør vi så. Ikke præcis som en lille pige, det synes jeg... Jeg er meget bange for det her. Det skal du ikke være, det skal du ikke være, fordi det er helt ufarligt. Ja. Det er sundt faktisk.